længes du efter at grine og græde og få en kærlig, men hård knytnæv i maven, så er den smukke danske film Smukke Mennesker som skabt til at imødekomme netop din længsel. Jeg har længes efter at se dig. Velkommen til premiere. Mit navn er Mikkel Munch Fals. Smukke Mennesker er et enestående værk i dansk filmhistorie, og på mange måder en suveræn kulmination af al forudgående kunst. Filmen balancerer elegant mellem det kyniske og det kønne, mellem det kulsorte og det kærlige, mellem det udleverende og det indlevende. Desuden er Smukke Mennesker en opvisning i raffineret dialog. Jeg er fløde, mis. En opvisning i tyngdekraftophævende action-koreografi. Og en opvisning i state-of-the-art computereffekter. Se engang bilen her. Den er i virkeligheden rød. Tankerne går unægtelig i retning af Avatar. Smukke Mennesker er en film, der spiller på samtlige tangenter. En film, der manipulerer med og skildrer hele følelsesregistret. Fra dyb, dyb sorg til balstyrisk glæde. Som publikum konfronteres vi med en sand bjergkæde af dramatiske højdepunkter. Så er det 16. Banko! Skal vi ikke have en kop kaffe? Det er en appelsinpresse. Alle elementer og toner i filmen udgør tilsammen en sublim komposition om kærlighedens væsen. Vi oplever både klassiske elskovsscener og lytter til den subtile flørt. Har du en stor pik? Og foruden alt det, er der sådan noget her. Det er ganske vist ikke med i filmen, men det er noget, der findes. Smukke Mennesker springer simpelthen vores 6-stjernede anmelderskala. Jeg giver filmen i omegnen af 32 stjerner. Det er svært at fatte, at det er min første film. Tak for nu. Husk, film skal ses i biografen. Eller hjemme hos mig. Der er du virkelig meget velkommen, så giver jeg lidt god mad.